Sådan, vi er i gang. Hvor bruger man du? Jeg skyder så ind i ryggen, men jeg gad simpelthen ikke andet. Sådan der. Så har jeg taget 4 i træk. Ah, okay, nu bliver jeg nakket. Du er på anden plads. Ja. Jeg plejer også at ligge omkring. Åh, men jeg bliver dræbt med det samme. Jeg er lort til det, far. Sådan. Jeg gider ikke. Jeg dør hele tiden. Det er ikke sjovt. Putain. Fuck, man. Hvorfor har de det der lorte fucking våben stående der? Tak! Jamen, jeg gider ikke. Jeg gider ikke. Åh, mere ud. Der er jeg gider ikke mere. Jeg gider okay. Ikke. Jeg gider ikke, når jeg ligesom bliver skudt. Så er det ikke sjovt. Åh, for helvede. Jamen, det er jo det der maskingevær, der gør det. Ja, elsker dig. Men seriø. Hvor fanden er det, står hen, det der lortegevær? Hvor fanden er det henne? Åh, for helvede. Shit. Der. Jamen for helvede. Kom nu, det skal da ikke være rigtigt. Pytan. Fuck. For helvede. Oh, fuck. Tak. Var sgu da rart. Nej, Jimmy, det er ud. Åh, for helvede. Fuck, den er der. Camper. Da. Bare så. Den grønnet så. Ah, står han der.
tire une balle, non mais sans déconner. Kurva. Faire moins fort. Fuck.